Vi har tre ganske alvorlige udfordringer her på scenen. Vi har tre ganske store problemer. Men lad mig da lige tale ud for fanden. Det er, men det tager så lang tid, Peter! Det tog også lang tid at skrive Bibelen, men den holdt i 2000 år. Ja, det skal vi jo heller ikke have citeret i aften. Hvad siger du, Peter? De tre store problemer, det er, at det her det sætter mit eget lusede talent i så soleklart perspektiv. I er geniale, drenge! Men nu har vi fundet ud af lidt Vi så næste deltagerfilm, der havde en 3B og en motorsag. Ja, men det var rigeligt til, at det gik rigtig lidt. Nu har gøre det ordentligt med konen. På Sune. Jeg stod